Vil du ikke have sådan en? Jo, tak. Kan I så sige farvel? Onkel Anders, der står sammen med sin niece, er det vel? Søs. Færdig. Ole. Bye, søs. Farvel. Bye. Anders, jamen hvor skal de dog hen så tidligt? Jeg skal simpelthen i skole. Den her scene, hvor lille Per lige står og venter på gangen. Jamen nu råber jeg op en for en. Vel, onkel Anders? Det er som mænd. Ja, det kommer. Det er jeg i fuld sving. Hvem var? Der går rent i hele huset selvfølgelig. Dumt. Søs blinker til onkel Anders. Er der noget i vejen med dit øje, min søde pige? Nej. I dag skal vi høre om de danske husdyr. Byer. Ding. Nå, lad os se min scene. Penge hen i skolen, og de tror alle sammen, det er mig, der har taget dem. Ja, hold godt fast, Mie. Det er ligesom en ko, der brøler. Nå, det lyder da godt. Så hvis jeg var 40 år yngre, så skulle jeg gå ud og svinge dig. Du er sød, onkel Anders. Ja, det er jeg. Jamen, det må vi gøre noget ved. Trappen og anden dør på højre hånd. Gå du ud og køb det største, du kan finde. Så stor behøver det vel ikke at være. Her er risengrød for fald. Bare spis dejlig mad. Tag en størkland på din sten, drys med. Til julemad. For Peter